Har du længe gået og vel af med nogle af dine gamle ting, så skal du blot logge på Facebook. Det vrimler nemlig med køb- og salgssider på det sociale medie. Nu skal vi møde en, som har gjort det til en livsstil at gøre en god handel. Den her, den koster 5.000 for ny. Det er en espresso-maskine for Bodum, og den har jeg givet 400 for. De her 2 senge har jeg købt brugt, og de koster 7.000 for ny, og jeg købte dem til 2.500 stykket. Den lampe heroppe er en Werner Panton-lampe, som koster næsten 8.000 kroner for ny, og den har jeg givet 2.000 for. Det er måske ikke til at se, men for blot 4 måneder siden vender 25-årige Shenna Shubin hjem til en næsten tom lejlighed og konto. Efter 2 år i USA skal Shenna, manden Tyson og parrets 2 små tvillinger til at starte helt forfra i Danmark. Ved hjælp af grupper som køb, salg og bytte på Facebook får den lille familie hurtigt fyldt lejligheden i Odense. Men der er også en anden fordel ved Facebooks genbrugstrend. Ja, det er mit salgsrum. Så virker jeg virkelig som en krammer. Okay, jamen her har jeg sorteret en masse tøj, som jeg ikke skal bruge mere. Jeg har også et par flyttekasser heromme bagved. Ved at sælge sine gamle ting får Shenna Shubin også hurtigt fyldt kontoen. Ved hjælp af Facebook bliver lamper og læderjakker nemt til ekstra penge mellem hænderne. Og de mange salg bliver hurtigt til omkring 5.000 kroner om måneden. Ifølge Lars Pønt Andersen, som er lektor ved Institut for Marketing and Management på Syddansk Universitet, er det ikke kun på grund af de gode fund, at genbrug på internettet er blevet populært. Så det handler om noget andet. Det handler om symbolsk livsstil på mange forskellige planer. Om at man måske gerne vil vise en særlig form for smag, man ikke har råd til, hvis man skulle købe det fra nyt, og samtidig med det, så kan man så også score ekstra hipsterpoint ved at sige, at jeg har jo handlet det brugt. Det betyder, at de online salgssider skaber et så stort forbrug hos folk, at det gør det nødvendigt at sælge ud for at få råd til mere. Tilbage hos familien Shubin venter Shenna spændt på dagens køber. Selvom det tyder på en afløsning, har hun ikke i sinde at logge af Facebook lige forløbig. Jamen lige meget hvor rig jeg bliver, så tror jeg altid, at jeg skal bruge de her sider, fordi at jeg elsker bare at gøre en god handel nu, og det har jeg fundet ud af, det er bare noget for mig. Shennas foretrukne køb- og salgsside på Facebook har eksisteret siden 2011 og har i øjeblikket omkring 11.500 medlemmer. Sidens administrator Karina Rytter forklarer, at siden hver dag modtager omkring 40 nye medlemsansøgninger.